Hej med jer. Der er sket det. Vi er simpelthen vokset ud af vores nuværende lokaler. Så vi bestemmer os for, at vi holder et flyttesalg, så I kan hjælpe med at tømme noget af lager, så vi skal flytte nær så meget vin. Derfor kører vi nu her på fredag 20% på alle vores varer. Og det er simpelthen 20% på alle vores varer. Så de priser, vi har her i salgslokalet, den giver vi 20% rabat på. Så kom og hjælp med at flytte nogle af alle de her varer, vi har stående tilbage. Masser af gode varer. Masser af gode priser. Det er 20% på det hele. Vi ses på fredag, og det er fra 14 til 17. God dag til jer.